en op til mig i pausen og sagde, at han havde en af sine venner på byen. Han havde en ven, som var rigtig, rigtig glad for at spille trommer. Så sagde han lidt kommer tilbage og sagde, hvad vil han komme op og spille Angel Harlem? Så hvis nu I alle sammen stemmer I med mig, ligesom vi gjorde med Sten i første sæt for at få ham til at synge, så skal vi have Martin heroppe og spille trommer, hvis vi nu siger Martin, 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 jeg hørte, du spiller trommer. Gider du spille med? Jo! Martin, hvor er det generet? Men vi ved jo med Mette. Vi holder lige takten for ham. 2, 1, 2, 2, 2, 1.